Vi skal gerne have lidt mere. Altså ikke, hvis du tager billeder af mig. Nej, så gider vi ikke mere. Så gider jeg ikke. Så er det ikke så sjovt. Ja. Yeah. Oh, ja. Yeah.
begynder I nok at spise det her, men det mister vi altså, jeg er væk, hvis jeg nok giver derude. Det kommer der nogle store heste. Jamen, de er faktisk, altså, de er utrolig modige, de her geder til, at når vi åbner det der, og så er de jo snu, og så er jo trådet, så render de fremme, lige under hesten, eller lige under hesten. Ja. Hva? Man skal passe på. Ja, men de... Men De skal bare... Ja. Så er det modige alligevel. Specielt hvis der er mad på spil. Ja, det er nok vildt. Ja. Ja, det bliver dejligt, når der kommer græs igen og sådan noget. Vi har jo planer om at bygge, men det bliver jo ikke lige nu, vel? Men altså et gedeskur her ude på folden, som så også kan låses af, ikke? Så de bare kan gå ind. Ja, det lyder også godt. Nok have flere måske heste på sigt, ikke? Så, så skal det måske også lidt om der er en på en eller anden måde. Ja. Det snakkede jeg lige så også lidt om. Ja, det er fint. Jeg vil bare altså lægge ud 4 bunker til nogen til dem, men det er nogle gange, så står der tit 2 heste, så spiser de af samme bunker alligevel, men du ved, jeg gør altid det der, fordi så har de ligesom muligheden for. Ja, det er og gør til forskellige. Så er der lidt at vælge imellem. Ja. Ja, fordi at, altså, jeg ved ikke, hvordan de andre gør, at de har hørt, når man kan finde på ramme. Men ikke lægger dem ud i deres bunker, så kommer de til at slås rigtig meget. Ja, det kan jeg godt forestille mig. Så super vildt meget, fordi jeg synes, de får også meget ind i boksen, og det er ikke altid de der, de tramper tit bare ned. Ja. Med skrald af det hele.